Halløj, det er min nye kanal, og jeg taler dansk på den her. Og jeg ved ikke, om du kan høre det, men det er den samme stemme. Jeg er på den samme account. Du kan se her. Det er helt det samme. Jeg vil bare gerne spille den nye update på gårdgarden. Så jeg går bare ind i min server. Og så spiller jeg. Ja. Så jeg ved ikke helt, hvordan man gør det her. Next within 1 hour. Ja, jeg ved det bo. Jeg blev blindet. See activities. Place 3 basic sprinklers. Feed any pet 3 times. Plant 2 parsley seeds. Så jeg gør nok det. Placer bare 3 basic sprinklers. Der var en traveling merchant. Øv. Det var godt nok det der. Hvor er min ting henne? Hvor er min basic sprinklers henne? Hvor er de henne? Hvor er min basic sprinklers? Jeg kan seriøst ikke finde min basic sprinklers. Jeg ved, jeg har dem i hvert fald. Der er de. 1, 2, 3. Bum. Og skulle jeg feed en pet? Det er lang tid siden, jeg gør det her. Så prøver jeg bare at feede min golden lab. Og jeg har ikke mere frugter. 1, 2. Det er godt. Og så feeder jeg min ting. Bum. Jeg skulle feede 1 pet 3 gange. Okay. En hav? Hvad var det, den sagde så? Hold energy 2. Nope. Plant 2 parsley feed any pet. Hatch 1 forlæg, feed any pet 1 soup. Plant 2 parsley seeds. Se lige om jeg har nogle parsley seeds. Parsley. Nope. Jeg skal bare reclaim en, og så plante den ned igen. Hvis jeg overhovedet kan komme til mine parsleys. Jeg ved ikke engang, hvor de er. Jo, det gør jeg, men måske det kommer ind på, hvis jeg kan finde den. Her er de. Bum. Hvor man reclaimer. Reclaim en parsley. Jeg skal plante 2, jo. Claim. Plant. 10 fall energy. Nu har jeg 30 fall energy i hvert fald. Hvad med... Jeg har 30. Hvad kan man få? En 60. Okay, hvad er det her? Nope. Harvest 1 pumpkin. Men jeg tror, jeg har en pumpkin. Kan man lade se. Min giant pine cones er i vejen. Nå. Men så må jeg bare gerne lige... gulerod. Min pumpkins, græskar. Den.
Water den. Vand den. Det er lidt sødt at sige. Kom nu, Gro. Gro med dig. Okay, kom nu, Bo. Gro. Gro. Godt. Hvad er min næste? I hvert fald de der to kan jeg ikke gøre. Det måske i hvert fald ikke lige nu. Så nej, wow, jeg kommer altid til at trykke på den der. Open en forlæg væk. Har jeg ikke. Tropical plants. Oh my god, bro. For det værste. Hvad er der overhovedet stok? Nope. Der er ikke nogen Brussels sprout. Hvad er herovre? Er der noget nyt herovre? Det har jeg ikke set. Der skulle være noget nyt. Er det ikke? Jo. En sådan. Den kan jeg bare lige købe. Trading ticket, travel. En friendship pot. Det er ikke så tit, den kommer i stok. Undskyld. Okay, så der er ikke noget godt her. Okay. Jeg skal lige på toilet, og så kommer jeg og... Ja, jeg skal lige på toilet. Jeg er tilbage. Vent lige lidt. Det er ikke slutningen af videoen. Jeg kunne planlægge til at være slutningen af videoen. Men jeg så, man kunne restock det. Reroll. Harvest en pumpkin plant, en mayo lemon seed. Plant 3 basic sprinklers. Igen. Wow. Okay. Plant. Super mange watering cans på den. Men watering kan det lidt ud? Nej. Jeg bruger lidt mere. Ro med dig. Ro med dig. Okay. Ved du hvad? Bum. Godt, nu skal jeg have mine basic sprinkler. 1, 2, 3. Bum, nu skal jeg lige se, hvad det næste er. Nej, jeg kommer hele tiden til at trykke på den der. En wood. Wood chicken itchy. Plant. Place in.
I hvert fald der med... Harvest tool. Godt, og så skal jeg... Nej, ikke den. Men jeg har en lille en herovre. Jeg glemte den, ja. Nye. Og jeg havde nogle andre. Jo. Nå, jeg skulle kun plante den. Oh my god. Nu har jeg lige brugt mange watering cans på ingenting. Okay, jeg får stadig en reward. Oh my god. Reroll. Place en godly sprinkler. Det jeg godt gøre. Nej! Godt. Oh my god, kan du stoppe med at sende ting til mig? Okay. Nej! For helvede. Der er 2 parsley seeds. Oh my god, bro. Jeg kan måske stoppe med at lade mig bruge reclaimer så meget. Reclaim must be fully grown. Nej, oh my god. Jeg hader, at jeg altid kommer til at trykke forkert. Jeg kunne ønske, de gjorde sådan, man kan lade sådan sine dyr usynlige. Reclaim. Parsley. Bum. Godt. Så tryk på den rigtige. Yes. Feed any pet 3 times. En hotdog, der er sådan. Nej, bro. Løb af med det her. Okay, jeg mangler en mere gang. For stadigvæk kun en reward. Har vi sten på? Ved du hvad? Nej. Land 2 advanced sprinklers. Advanced sprinkler. Der. Det gør jeg. Bum. Nej. Kan de ikke sådan tage den til hele vejen ned til bunden? Men hvad så man gør så? Har vist 10 parsleys. Om jeg har 10 parsleys. Jeg skal lige finde dem. De er herovre, ikke? Ikke? Der er de. Og jeg har ikke 10. Ved du hvad? Nå, det skal være slutningen af videoen. Ja. Yeah. Okay. Så det er slutningen af videoen. Mine.